for at se sej ud. Stået foran spejlet med sin charmeklub. Men hvad nytter det? Hvad er det, der skal til? Fintere, hovere, provokere, sarkastisk mimespil. Han siger til sig selv, de kan rette ham noget så skråt. Han tager de gamle klude på, så har han det virkelig godt. Og siger en pige til ham, kom nu, natten er lang, skulle vi ikke til at danse du? Kom nu, kom nu, lad mig give den middag, for så tager du vel med mig hjem. Kom nu, kom nu, at du vil sikre. Og nede i den ene ende står en fladskærm, ikke at forglemme.